i 90'erne. Det må du ikke slække på nettet, Claus. Det må du ikke. Og gæsteprofessoren Bubber er med os, og Anders Bøtter fra Sort Søndag. Yay! Det er blevet tid til torsdags tons. Jeg skal bare lige høre Bubber, inden vi går i gang med noget tråd. Om, da du var, drak dig fuld i 9. klasse, ikke? Og var ung og måske vild. Hvad lyttede du til af musik, som signalerede en eller anden form for oprør eller vildskab? Hvis overhovedet. Nej, men altså, jeg tror faktisk, altså Stones var jo på, så var der noget Kim Larsen, så var der, altså Gasolin, og så var der jo, jeg ved ikke oprør, men altså jeg kan bare huske, du ved, jeg havde ikke behov for at lave det der store oprør der, men altså da Funky Town kom, Lips Incorporated der, der gik lige amok. Det var ikke det store. Ja, det var ikke. Jeg ved ikke rigtigt, altså jeg har aldrig haft brug for at manifestere mig eller noget igennem musikken som sådan. Den har været der, men det er ikke, altså, nej. Hører du noget rigtig hård rock? Jeg kan godt lide hård rock. Altså, jeg ved ikke, hård. Altså, jeg er helt sindssyg med YouTube. Jeg elsker nej, men du ved, det er ligesom det hårdeste. For ellers er jeg lidt mere til det bløde der. Jeg kan godt lide, altså. Okay, det er også fint. YouTube er det hårdeste, så kan det godt være, du bliver lidt forskrækket. Ja. Anders, deres første plade var faktisk lidt hård. Altså, War og Boy, deres to første plader, det var sgu hårdt. Det er sgu gode plader, altså. Jeg kan også godt lide Axl Rose, altså faktisk. Ja, altså, Guns N' Roses, jeg synes, det er... Det er jo... Men det er ikke sådan, at jeg lytter... Jeg vil hellere lytte til... Ja, men jeg vil hellere lytte til Bono, altså. Jeg ved ikke, altså... Det rigtige nummer på det rigtige, altså... Jeg synes at fandme, at det er... Sort Sol, synes jeg også, altså den der When Ruby Goes to Town. Altså, den er jeg fuldstændig... Når den kommer, boom, op med den. Altså, så det er meget sådan... Ja. Nå, men man behøver jo ikke at flippe ud altid. Men Funky Town er noteret, Bubber, og nu snakker vi videre. Anders, du har hævet flasken med gammeldansk ud af hænderne på Bubber. Vi skal fejre noget. Ja, og fortæl lige, hvad det er, vi skal fejre. Det vi skal fejre, det er, at nu er der et stort heavy metal band, som har brudt lydmuren her i Danmark og i mange andre lande rundt om i verden. De ligger lige nu nummer 1 i ikke mindre end 25 lande, tror jeg. Og det er Iron Maiden. Ja. Og de har simpelthen vippet Rasmus Seebach af førstepladsen på albumhitlisten i den her uge her i Danmark. Iron Maiden er det mest solgte band i den her uge overhovedet. Og det synes jeg virkelig, at der er grund til at fejre. Det skal vi have en hånd for. Ja, det er fantastisk. Så det skal du have en gammeldans på? Jamen det skal jeg i hvert fald. Altså, jeg havde tænkt, at det skulle være sådan noget med champagne og så videre, men nu havde vi så gammeldansk her, og Bubber er her til at fejre det med os. Det synes jeg er fantastisk. Det er da fantastisk. Kan vide, hvad Rasmus... Jeg tænker bare straks, kan vide, hvad han nu siger. Ja. Om han er lidt ked af det, eller også, kan man sige, han kommer op igen i næste uge. Ja. Tror du ikke, at han er sådan en, som faktisk... jeg tror, han er en god dreng, og jeg tror, at hvis han skal tabe den første plads til nogen, så tror jeg også, at han vil være glad for det Iron Maiden. Ja, det tror jeg. Fordi der ligger jo en anden lige i hælen på både Iron Maiden og Rasmus Seebach, og det er jo ingen ringer end Hansi Hinterseer. Og hvis jeg var Rasmus i hvert fald, så ville jeg gerne have, det var Iron Maiden, der tog den i stedet for. Men har de fortjent det? Har du hørt deres sådan noget? Jeg har hørt deres nye album, og jeg synes, de har fortjent det. Ja. Både fordi de er Iron Maiden, og så også fordi det faktisk er et rigtigt udmærket album, de har lavet der. Det er godt, og det... Vi havde jo premiere på det her. Det havde vi nemlig, ja. Vi havde faktisk en verdenspremiere på et af numrene, som jeg sirligt havde udvalgt. Nu har jeg sirligt udvalgt et andet nummer, som vi så skal høre. Og det bliver jo stort. Også, det bliver faktisk min anden store oplevelse med dig, Bubber. Du kan ikke huske den anden, men da jeg var 5 år gammel, der sad jeg på en elefant i Cirkus Bennevejs. Og det var første gang, jeg var oppe på en elefant, og der var Bubber der ved siden af. Arena var det. Undskyld, ja. Det var Cirkus Arena. Hvad skete nu med det? Ja, men det sjove ved det billede er faktisk, det hørte også en historie med til, at man kan ikke se dig, Bubber, fordi det var jo sådan et polaroid-foto der, ikke? Og det blev givet til min mor, og så min mor, hun står sådan og ryster det, som man nu skal gøre, med sådan en polaroid-foto, for det bliver fremkaldt. Og så sætter hun sin tommelfinger lige oven i Bubbers ansigt.
Så kommer der... Der røg den fedheds... Fuldstændig. ting. Man kan bare se mig sidde meget, meget nervøs ved at skide bukserne op på en elefant, og så står der en mand ved siden af uden hoved. Jamen prøv at det vi gør, det er, at vi må råde bod på det på en eller anden måde. Ja, det er det vi må. Det er det vi må. Vi skal bare skaffe en elefant. Ja, lige præcis. Men nu har vi jo næsten en elefant i stuen her i form af Iron Maiden. Ja. Altså, det er Jeg troede lige, du skulle til at fejre for mig. Nej, det kunne jeg aldrig finde på. Ja, altså, heavy men er gentlemen, sådan er det. De er også blevet ved i utrolig langt. Hvor lang tid har de eksisteret, Iron Maiden? Siden 1975. Det er jo det. Og still going strong, må man sige. Fuldstændig, ja. 35 år. Altså, det er ret vildt. 35 år med det samme bandlogo, og der har været nogle udskiftninger i starten, men ellers sådan en rimelig konsekvent line-up af musikere, som bare... Herning, eller hvor er det, de er? Hvad er det for en bag? Altså, hvor er det, de kommer fra oprindeligt? De kommer fra England oprindeligt. Jeg troede sgu, der var noget dansk i det der. Nej, det er sgu ikke helt. Du tænker på Pretty Mates for Horsens? Præcis. Ja, det... Nå, der kan du se, hvor langt... Funky Disco Goes to Town. Nu synes jeg, vi skal drikke en... Vi skal drikke en gammel dansk fra Iron Maiden. Ja. Så jeg tror lige, at jeg... Det er lige præcis det, jeg tænker. Der var lyden. Anders, Sådan. du bunder bare, mens vi hører The Alchemist, altså nyt fra Iron Maiden, som ligger nummer 1, og så snakkes vi lige om lidt, ikke? Så hornene i vejret, det er blevet tid til torsdagstons. Jeg var fuldstændig overbevist om, det var de der forhold.